Hej alle sammen, og velkommen til denne video. I dag så er min far med. Han er lige... Hej, hej! Og man går i centrum, men... han skal køre en bil, og så sætter vi nogle ting herind. Vi skal f.eks. en dækstil, og nogle tennisbolde, og nogle æbler, og nogle pærer, og... en coladåse og bananer. Og så stiller vi dem ind under hjulet, og så skal min far køre ting over så. Ja, kør! Lad os bare komme. Og nu prøver jeg med et æble. Kør! Pærens tur. Kør, far! Så er det tennisboldens tur. Kør, far! En tennisbold virker ikke, så prøv noget. Det er dækstiflens tur. Kør, far! Min livret. Alt det her blandet sammen. Jeg har noget med en cola. Det finder man lige nu. Far, kør! Og nu kommer den store finale. Tre æbler efter en anden. Kør så, far! Det er det fandme en god aftensmad. Gad at se med på denne video. Det er til min far, så ses i næste video. Hej!